Hej så som, og velkommen til i dag, der sidder mig og Shady herinde på Beagle Prison, og vi skal over og vise det helt nye bandeområde, som er kommet, og så skal vi også røve det. Det har Shady ikke prøvet endnu, og det skal vi selvfølgelig vise ham i den her episode. Det bliver super, super fedt, men inden vi kommer til det, så skal det altså siges, at over 50% på My Shady's kanaler har ikke subscribet. Så det skal ned og ændres, så gå ned og tryk subscribe, hvis I ikke allerede har, og så skal vi have et like goal. Hvad tænker du der, Shady? Altså, ja, vores sidste video sammen, der blev like goal måske sat lidt højt. Ja, måske lidt. Men altså, i den her video, så kunne vi måske sigte efter, skal vi sige 50 likes? 50 likes, det lyder ikke dumt. Lad os gøre det. 50 likes, og så kommer der mere med mig og Shady her inde på Freakville Prison. Men jeg tror, vi skal skynde os lidt over til bandeområdet. Jeg tror, vi kan røve det snart. Vi skal også over og sådan en, hvad hedder det, sådan en computer først. Så det skal vi, yeah, vi skynde os en lille smule. Jeg ved ikke, om din bande allerede er løbet over, eller hvad de laver. Vi skal bare skynde os. Nej, det ved jeg nok heller ikke. Lad os håbe, de står derovre. Jeg håber, at de ligesom har nakket alle dem, der nu står derovre. Oh, okay, what? Oh. Okay, jeg fik et chok. Jeg fik et kæmpe chok. Okay, bum, sådan, vi har købt den afsted med os. Afsted. What? Okay, afsted, så står afsted. De står bare tre mand. Det er i hvert fald blevet lavet om, og så står der level 20 øverst der i toppen. Og så har Viben og Tally fået en celle hver. Det er meget specielt. Det, jeg siger ikke, det er lidt snyd. Jeg ville da gerne have haft den celle. der er allerede nogen herinde. Okay. De skal dø. Lige med det samme. De er færdige. De skal ikke have en chance for at overleve. De skal enten ud, eller så er vi nødt til at dræbe dem. Vi dræber dem. Okay, ja, og de dræber dem. Jamen, selvom jeg ved, hvem nogen af dem er, så desværre, drenge. Ja, jeg vidste også godt, hvem nogen af dem var, men nu bliver vi lige nødt til det. Okay, lad os se, om vi kan. 2 minutter. Jeg skriver så, lige til dem, at det er altså dig, der tager den. Jamen, kan jeg jo godt tage den. Er han i A+, eller? Jeg ved det ikke. Nå, okay. Men det var bare, han havde computer sikkerheds skyld. Ja, okay, fair nok. Men det er i hvert fald blevet lavet om. Vi kan prøve at tjekke det ud lidt, mens at vi skal vente de her, hvad er det, 2,5 minut. Så kan vi lige prøve at tjekke det hele ud. Det er blevet lavet meget om, fordi at der er kommet en ny udgang. Nu skal du løbe herud, og der er, hvad det hedder, casino. Vagtcasino er vist blevet rykket herover til, og vagterne har fået en post her. Ja, jeg ved ikke, hvad der ellers er sket. Men hvad er det her? Nej, det er ikke engang deres... Det er ikke engang deres, hvad det hedder, casino. Det er bare sådan noget error. Prøv at kigge på skiltet her, Shady. Det står bare ude af drift, error code. Og så masse tal. Så de kan slet ikke gamble, eller hvad? Nej, jeg ved ikke, hvad de skal bruge det her til så, faktisk. Det er meget specielt. Men det er meget cool, faktisk. Prøv at tænke at få en vagt dræbt herinde. Det kunne man jo faktisk meget nemt. Fordi der er jo kun én udgang her. Mens at vagterne tager den her post herinde. Det er meget cool. Det er klart, det er en mulighed. Vi holder døren åben herinde, Jacob. Jeg tror altså snart, vi kan. Så kommer jeg løbende ind her. Bum. Og lad mig lige tjekke så. Hvor lang tid? 55 sekunder. Og så kan vi tage den. Jeg synes, man savner noget lava hernede. Ja, det kunne faktisk være. Jeg synes, det var mega fedt, at der var det der lava her hjørnet. Men det var måske også lidt irriterende at falde i. Også for vagterne, vel? Nå ja, det var nok det værste faktisk, at det tog skade på deres gear. Ja. Det her er jo egentlig taget dine bandemedlemmer her. Hvad er det? Oliver, Pup Maxi og hvem er den sidste? Det er Eo Kolding. Eller hvad står der? Ja, ja. Det er banden. Jeg er jo joinet badass her, så det er den helt syge bande. Hvad bandelevel er I overhovedet i? Ni. Vi kan godt komme ved 10 snart faktisk. Vi mangler faktisk bare lige at få en lille bitte smule penge, og så er vi egentlig oppe. Okay, det er vildt nok. Allerede at være level 10, så har sin tid det her faktisk. Jeg er næsten halvvej. Okay. Jeg tror faktisk, vi er klar den her uden problemer. Jeg tror ikke, der kommer noget modstand. Nu. Der kommer en mod os. Ja, der kommer måske flere. Men vores team, de står derude og camper. Okay. Der kommer mange. What? Der kommer mange? Okay. Men teamet nødt til camper bare... på døren. Okay, 20% endnu. 15. Det er cirka 10 sekunder endnu. Vi har en mere til at hjælpe os. 10 sekunder, Shady. Vi skal holde den i hele 10 sekunder. Okay. Og der kommer en mere for at hjælpe os. Sådan. Okay, vi skal ikke tage rewarden endnu. Det er en meget, meget dum idé. Så vi har i hvert fald et kvarter til at tage den. Men hvis de står derude og camper, så kan det lige pludselig blive et problem.
Du har ikke taget din reward, har du det? Eller har du det? Nej. Okay, så lad os prøve at løbe ud. Kæmper. Altså, vi er mange omkring. Er mange til det. Nej, det, jamen, det er rigtigt. Okay, jeg tror, jo, de er smuttet. Ja, klima okay. Altså. Oh. Ja, men så okay, kommer jeg guldpulet. Sådan og klamer en guldpulet. Fedt, mand. Og jeg fik en diamantpulet. Fedt. Ej, det kunne have været bedre, det kunne det altså. Åh, oh, nu skal vi lige... Åh, oh. Hvem er det der? Jeg kan slet ikke komme ud. Kan du ikke ja. Det? Skal lige holde... Sådan der. Sådan der. Perfekt. Men skal så vi løbe op her? Igen. Ja, så bare ud her. Perfekt. Og så kan vi lige komme ud her. Der kommer også en efter os. Jeg ved ikke, om vi er team med ham. Det ved jeg ikke. Wow, der er en, der slår mig. De er to bag mig. Wow. Okay, er de lige lukket ind alle sammen, eller sådan noget? Løb ind. Ja, jeg kommer ind. Jeg kommer ind i sikkerhed. Jeg er over ved Yardley nu, sammen med Puk. Same. Okay, hvor er du henne, siger du? Nå, der er du. Perfekt. Her. Jeg var lige ved at dø. Jeg ved ikke lige, hvor de kom fra, men, men de var der jeg i hvert fald. Jeg tror bare, de gemte sig oppe, faktisk. Er det godt, hvad? Der er ingen vagter i A lige nu. Nej, det ser det ikke ud til. Jo, der er mange. Er der det? Skal vi tage gear af? Ja, det er det. Ja, okay. Det tror jeg lidt. Altså, jeg har to poletter lige nu. Så vi kan godt løbe over og åbne de poletterne, hvis der. Skal vi det? Det vi gør. Det kan vi godt gøre. Så bare 3, 2, 1, løb. Løb, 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 løb. Okay. Skynd os. Udenom her. Hvad vi kan. Ja, bare lige snige rundt her. Der er en, der står der. Jamen her, jeg tror han er team. Og skal han lade sig åbne det. Okay, super. Så kan vi bare lige skynde os ind her. Wow, så er der en eller anden, der er mega aggressiv her. Ej, hvad? Jeg tror, jeg ramte ham. Øj, Oscar, what? Han droppede på lidt. Du skal løbe, okay. Jakob. Kom ind. Banden skal nok holde dem igen. Okay, super. Og hvad er det så? Jeg har en guld og en diamant. Jeg har åbnet min guld, men jeg fik også en diamant af Oscar. Og jeg fik også... Hvad? Jeg har også fået en diamant. Nej, jeg var en fra Oscar. En glok. Åh, oh, okay. En fra en glok. Se, kan jeg få den. Noget godt? Nej, det kommer ikke til at ske. Det er også lidt sørgeligt, hvad det hedder bandeområdet. Det er også lige blevet taget. Eller nej, ikke bandeområdet. Hvad hedder det? Vagtvolken. Den er lige blevet taget, så den kan vi heller ikke tage. Bare sådan... Nej. Nu kører vi altså. Prøv at lige overveje, hvor mange vi er. Ja, vi styrer rimelig meget af. Kom så, Oscar. Nej, tæt på. Okay, han har også et hjerte. Okay, jeg kan slet ikke finde rundt i, hvad der sker. Jeg ved ikke, hvem jeg slår på lige nu. Jeg er igennem en portal her. Det ved jeg virkelig heller ikke. Han havde en helt inventory seats på sig, en af dem vi dræbte. What? Okay, hvor er du henne lige nu? Jeg blev nødt til at løbe ind i vores portal, eller ind i YouTube-portalen der. Ja. Jeg har et hjerte. Jeg løber lige nu. Jeg løbet igennem en eller anden portal. Jeg tror, det var en lille portal. Og jeg har lige fået en halv stak hay bales. Jeg ved ikke, hvad altså, der sker. Altså kyllingerne, eller hvad snakker vi? Hvad det hedder? Høballer. Det er okay. Nej, men kyllingerne. Altså, nå, jeg er løbet igennem hønsene. Jeg er nede ved min celle nu. Jeg bliver jagtet af to, tror jeg. Jeg ved ikke, om de er team. Nå, okay. Okay. Jeg står inde i min celle nu, Iva. Men jeg ved ikke, om jeg kan komme ud, uden at jeg dør. Nej, Jacob. Okay, jeg blev targetet. Men et af mine bandemål... Okay, jeg tror, de her to er team. Okay, lad os håbe det. Hvor er du henne nu, JD? Jeg kan ikke finde rundt i det her. Lige nede på portalen. Vi får en. Jeg kan se det. Oi. Så, han har lidt liv. Han er færdig. Han har 2 HP. Han gav op. Har du egentlig så vist din YT-celle på video? Nej, det har jeg faktisk ikke. Jeg sagde jo, at jeg ville lave design i den på video. Men det skal vi også. Men det her egentlig... Jeg tror lidt, det her bare bliver et midlertidigt design. Det var mere bare fordi, vi kunne lige så godt udnytte den, så længe vi lige havde den, ikke? Så vi lavede bare en hurtig farm. Det er ekstremt altså så mange lag, du kan have en farm her. Og den er jo også større end... Er den ikke større end Matt Kimmes sådan længdemæssigt, længde og bredde? Det tror jeg, den er. Eller sådan en samme størrelse. Jo, det størrelse. Tror jeg. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... Jo, de er kun 7 i bredden, og 1, 2, 3. Okay, de står lige og fylder døren. Den er 7 gange 7. Ja, 7 gange 7, og vores er 9 gange 9, og 14 i bredden. Det er sygt. Nej, det er virkelig, virkelig sygt. Nå ja, 14 i højden. Ja, min fejl.
Skal vi lige farme din celle, og så se, hvor meget weed vi kan få ud af det? Fordi jeg mener, hvis du kan få sådan 4-5 stacks ud af farme din celle. Selvfølgelig er det ikke alt sammen groet helt ud, men jeg tror i hvert fald, du får et par stacks weed. Ja, jeg tror også godt, vi kan komme op på 3. Ja, jeg mener, ja, det er ikke sådan 4-5 næsten, den ligger på. Jeg mener, det er virkelig meget weed, du kan få ud af det. Og vi har ikke engang haft de her celler i særlig lang tid. Og du har da skaffet en hel del weed allerede. Så ja. Det er vildt. Det er det virkelig. Er det ikke 4 rækker eller sådan noget? Jeg er på 4 rækker? Det ligger i den ene kiste der. Jeg har ikke rigtig rykket noget over i vores rigtige celle. Så ja. Det er også vanvittigt meget egentlig. Bare ud af den her celle. Og så kunne vi have farmet en 7 gange eller et eller andet. Og så blev det 4 rækker. Hvor tænkte hvis at man kunne købe 2 som Titan, så har du været... Det kan du vel godt. Det kan du måske, men jeg tænker ikke, man skal. Så er der slet ikke mulighed for, at andre kan få det i hvert fald. Hvis der kommer flere, nej, eller hvis nogen af de nuværende gerne vil have, så tænker det er meget dumt. Okay, har du... Hvor meget fik du ud af det der? Altså, der lå 9 her, mener jeg, eller sådan noget. Så der lå det her. Alt det, der ligger nede i hjørnet nu, det fik vi. Ja. Okay, så fik næsten 5 stacks. Okay, det er jo for sygt. Det er vildt. Det er en smule. Ja, det må man sige. Det er næsten 2 stacks brød. Og hvis du er i A+, så kan du sælge det for per stack brød. Der kan du sælge det for 70.000. Det er rimelig mange penge på kort tid. Skal vi afslutte det her, Shady? Det var i hvert fald super, super hyggeligt at forvist bandeområdet. Og så fik du også prøvet det. Desværre ingen hoveder, ja. Men... mega lav procent chance for at få et hoved. Men hvis I vil se mere med mig Shady, så er der altså 50 likes, og så skal der i hvert fald nok komme mere herinde for Freakville med Shady. Og ja, er der andet at sige? Ja, det er der faktisk, Jacob, fordi at vi har jo vores Discord-server, som der er linket ned i beskrivelsen, og det synes jeg faktisk, alle burde tage join. Det er rigtigt. Fordi gå ned og tjek det ud. Det er nemlig sådan, at inde på Discord-serverne der, der får man jo notifikationer, hver gang vi uploader en helt ny video, og så kan man altså være en af de første, der kommer ind og... Præcis. Og så kan I jo lige skrive first. Så kan I jo være de første. Ja, lige præcis. Det er jo det. Det er det vigtigste. Så gå ned og join vores Discords. Det vil i hvert fald betyde rigtig meget for både mig og Shady. Og ja, så er der ikke andet at sige end. Vi ses næste gang. Hej alle sammen.